Jeg vil gerne fortælle jer om noget, som jeg synes er rigtig spændende, nemlig de her fasekort. Det er et arbejdsredskab, som er relevant både for forældre og for børnekirkeledere, men faktisk også for alle andre ledere i kirken. Man kan jo godt tænke som lovsangsleder eller som præst, jamen hvad rager det mig, hvad der sker inde i de 0-19-årige? Det er jo ikke lige min målgruppe. Men det er jo bare sådan, at lille Børge på 2 og Benjamin på 17, de sidder også på kirkebænken. Det fasekortene kan give et godt overblik over, det er, hvad der sker for de flestes vedkommende i de forskellige livsfaser, fra man bliver født og til man flytter hjemmefra. Og det kan være en god idé at få en idé om det, både som forældre og som leder, hvad der sker inde i de unge mennesker og i børnene. Så man ikke enten kommer til at tale hen over hovedet på dem, så de slet ikke forstår, hvad der foregår, eller de forlader klubben, fordi det simpelthen er for pattebarnsagtigt, det lederne har gang i. Hvad sker der, når man er 14 år? Og hvordan ser det formodentlig ud hjemme i familien, når man har en teenager, der på den ene side er dybt afhængig af sine forældre, og samtidig slynger de vildeste ting i hovedet på dem? Der er også en side, hvor der står noget om din opgave som leder og som forældre. For eksempel de 6-9-årige. Hvad er min opgave i forhold til dem, til et barn for eksempel på 6 år? Der er man med til både som forældre og som leder at forme barnets sociale og følelsesmæssige og kognitive kompetencer. Man er med til at vise, hvem Gud er. Og så er man med til at hjælpe barnet til at få en tilknytning til det kristne fællesskab. Så er der en side om din indsats i kirken og derhjemme. Her er det lige folderen for de 10-12-årige, jeg har taget med. Og der står noget om, hvordan gør vi så? Her, der viser vi, hvem Gud han er, ved at bekræfte børnene i, at de er værdifulde og skabt med vilje, og at Gud kender og elsker dem. Vi kan skiftes til at bede for hinanden. Og de er blevet så store nu også i den her alder, at der kan vi fortælle dem om vores egen tro og vores egen oplevelse med Gud. Og så kan vi hjælpe dem med at være en del af et kristent fællesskab med jævnaldrende. Måske i klub eller i børnekirke. Sidst men ikke mindst, så er der nogle tips og tricks. Noget om, hvad man kan gøre i dagligdagen. Her har jeg taget folderen til 19+, det vil sige, måske bor de hjemme, eller måske er de flyttet hjemmefra. Og her er der simpelthen idéer til, hvordan man kan tale med den unge, enten i telefonen eller derhjemme. Stil åbne spørgsmål omkring venner og omkring fællesskaber. Og så spørg, om der er noget, du kan bede for. Hvis de er flyttet hjemmefra, så har respekt for den unge i det nye hjem, og sørg for at overholde den unges husregler. Og så kan man altid lige spørge os måske, om der er noget, man kan hjælpe med. Og så er der jo en stor mulighed for, når den unge kommer hjem på besøg, at ens store barn kan blive forkælet, og man kan give dem opmærksomheden og også have ærlige snakker omkring ens eget liv med Jesus. I Børne- og Ungdomsoase, der har vi valgt sammen med andre organisationer at oversætte fasekortene, fordi vi tror på, at de kan være med til at opmuntre og udruste voksne. Hvis de skal bevares i troen, så har børn og unge brug for at følges med kristne voksne, der tager tale om tro, det liv og pege på Jesus hele vejen op igennem opvæksten.